Forbrænding ved høje temperaturer skaber giftige gasser. De mest skadelige kaldes kvælstofilter eller NOx-gasser. De er sundhedsskadelige og kan have store negative konsekvenser for helbredet. NOx'erne er ud over syreregn også med til at skabe smog. Et stort problem i mange større byer. Men Fotocat har en løsning, der gør noget ved problemet. Fotocat producerer en katalysator, NOx-Off, der kan indgå i mange af bymiljøets overflader. Katalysatoren bruger solens lys til at omdanne de giftige kvælstofilter til det ufarlige salt, nitrat. Nitraten bliver skyllet væk, når det regner, eller ved periodisk afskylning. NOx-Off er transparent og har derfor ikke nogen kosmetisk virkning på produktet. NOx-Off kan indgå i en lang række overflader, som tage, betonfacader, fortove, veje, vinduer og terrasser. Fotocats Garden-produkt bygger på NOx-Off-teknologien og kan blandt andet anvendes på terrasser og indkørsler. Inden overfladebehandlingen påføres, skal fliserne renses. Derefter påføres overfladebehandlingen med 1 liter per 8-10 kvadratmeter i et jævnt lag. Fotocat Garden er transparent, miljøvenlig og skaber en aktiv overflade med flere egenskaber. Den renser luften for de giftige kvælstofilter. Den gør fliserne nedbrydende for organiske materialer. Den giver fliserne en vandafledende overflade og forlænger dermed behandlingens effekt markant. Imprægneringen er så effektiv, at der kun kræves én behandling, som vil holde år efter år. Fotocat Garden, en langtidsholdbar, miljørigtig løsning, der giver renere luft og renere fliser.